I denne video vil jeg gerne præsentere Metrotherms nyeste elvandvarmer. Elvandvarmeren fås i en model 60, model 110 og model 160. Vandvarmeren har indbygget smart kontrol, som har den funktion, at den husker eller lærer de foregående 7 dages tappemønstre. Og på den måde kun opvarmer lige præcis den mængde vand, som der er brug for. På selve styringen her har vi en række knapper. Vi har 2 niveauknapper, og vi har en funktionsknap. På styringen her kan vi vælge mellem et ferieprogram, vi kan vælge mellem et manuelt program eller et eco-program. Ferieprogrammet er et program, som opretholder en minimumstemperatur på 6 grader i beholderen, som gør, at beholderen er frostsikker. Og vi har et manuelt program, som virker som en traditionel termostat gør, hvor man vælger den ønskede temperatur ved niveauknapperne. Og så har vi eco-programmet, hvor den husker de 7 foregående dages tappemønstre. Fælles for de 3 programmer er, at der stadigvæk er Legionella-programmer, uanset hvilken af programmerne du vælger, som sikrer, at der ikke kommer bakterievækst i beholderen. På grund af eco-programmet i styringen har vi mulighed for at opnå et energimærke B, som er det højst opnåelige på en elvandvarmer. På den her beholder, og i øvrigt alle vores standardbeholder, gælder det, at der er 5 års garanti mod gennemtæring. Hvis du går ind på vores hjemmeside, www.metrotherm.dk, og registrerer dig, har du mulighed for at få yderligere 1 års garanti.